Ja, jeg vil gerne forklare parameterfremstillingen for en linje, og der er 2 måder at gøre det på. Og jeg forklarer den først. Vi vil gerne finde vores OP, vores resulterende vektor. Som se her. Men vi kender kun ét punkt, og det er vores OP0. Og så kender vi en retningsvektor. Og så er det simpelthen bare at bruge den her formel og så sige vores koordinater til OP plus vores t, er vores variabel, gange vores retningsvektor. Så får du din resulterende vektor. Og den resulterende vektor, den kan være, altså hvis nu t den var længere, så havde den bare gået herned til. Så det er variablen. Parameterfremstilling for en linje. Og her siger vi så, at vi skal finde parameterfremstillingen ved hjælp af en lidt anden teknik, end Ruben har brugt lige før. Vi siger OP er lige med, linjen retning OP er lige med OA plus T, som er den variable, gange med linjen AB. Og vi har så her OA, det er den herovre. Så har vi T, det er jo, det kommer til net. Og så har vi AB, som er linjen, der ligger mellem A og B. Og OA selvfølgelig mellem A og 0 og A. Og T, det er så bare med, hvor langt at vi kan trække den linje fra A og B. Fordi A og B er bare retningen. Så den kunne lige så godt, altså T betyder bare, at vi kan trække den som egentlig pokker i vold. Og på den måde kan vi jo så også få trukket vores OP her. Og hvis så vi ændrer vores T, så vi får et andet punkt hernede, ja, så vil vores OP jo så også blive ændret. Yes, jamen nu vil jeg så forklare lidt om, hvordan man fremstiller sådan en parameter her i plan. Og det vi har igen B0 som vores udgangspunkt her. Og så har vi så 2 retningsvektorer den her gang. En R1 og en R2. Og for dem skal vi så bruge for at finde vores OP, som den her vektor. Og ja, når vi nu har vores retningsvektor her, så ganger vi henholdsvis med T og med S. Og det er ligesom, så vi får den form her, hvor vi har vores koordinater til vores P0. Så har vi vores T som den ene variabel, og så har vi vores R-koordinater, R1-koordinater, som er retningsvektorens koordinater, og retningsvektoren R2's koordinater. Så er det så variablen S. De må ikke være parallelle, der går galt. Ja. Og de her dem, så hvis vi nu siger, at vores punkt her skal lå her, i stedet for det ligger her nu, ligger det her, så er det sådan set bare et spørgsmål om at forskyde de 2 vektorer her, så de kommer til at ramme det punkt her. Så får vi sådan en linje, som går her i stedet. Som kommer til at hedde OP. Så det er sådan set det, der skal til for at finde en parameter fremstilling.